Okay. Du fangede aldrig helt højt sådan her. Jeg tror, jeg har fået TVC'er, for det er en altså, reklame om computer. Og, ja. Så den er meget nødt til, at nu han er han chillet på sådan helt koldt. Ja. Der er jo fandme noget, det var nok, og det skulle jeg så hjælpe. Fordi de ser forhånden der, det er så meget delt til. De gør næsten andet. Ja, det. Jeg siger, så skruer du et sigt, og så kigger du med på det her, og så går vi ind og knatter. Hvis vi kan starte at kigge på det her, så får vi af shit, og så kan vi gå ind. Om jeg går i sigt, så gør jeg det nu. Hvorfor det er det? Det skal være mere. Hej. Det er lige sådan tur i verden. Så må du gå nu. Det var noget med, at min ekskone havde børn. Ja. Det hele er helt vildt fra andre nogle børn. Ja. Ja, det sker sgu nogle mærkelser. Så det bliver kvinde mennesker. Nå, fuck, hvor farvet har det været. Ja. Ja, det er også det.